tak. Ja. Ja, kørselsfradrag. Ja, så dokumenterer det. Nej, Vi skal hente en sofa, hvorfor? fordi den vil være perfekt i vores kælder. Nej. Værsgo, Nina. En sovesofa, sagde du? Må jeg ikke lige lade den her? Ja. Eller hvad er det? Hvad er det for en kælder, I har? Er det et atelier eller hvad? Ja, det skal være sådan noget kreativt, så vi skal bare bruge den til at idéudvikle i. Og der kan man jo sige, at den er rustik. Ja. Ude i køkkenet? Fordi det skal se sådan ud, eller hvad? Nej, fordi vi bliver nødt til at dokumentere det hele. Ellers så er det fake. Jamen, jeg kunne ikke gøre for, jeg har spildt. Hvor var det? Jamen, jeg spildte her. Jeg spildte melon på den. Ej, fuck, lad være sgu da. Det er jo... Hvad for helvede det. Men du sagde jo, at det skulle dokumenteres, men jeg kunne ikke gøre... Det kan jeg ikke gøre for. Det gider jeg ikke... Det kan jeg ikke bruge tid på. Nu, og desuden... Man kan stadig godt se, hvad der står på den, ikke? Der står... For helvede, H. Møller! Ikke med ryggen! Med ben. Pas på posen. Du skal gå lidt lige ud. Sådan. Kan vi lige tage en pause? Ja. Høj. Jeg skal ikke hjælpe dig. Ups. Han bærer bedre, end jeg gør. Jamen, jeg bærer til gengæld ikke selv godt. Det er ikke mig. Det er godt. Er det en, du har stjålet, eller hvad? Ja? Sådan er det. Hvad hedder du? Hamza. Hvad for noget? Hamza. Hamza. Ja. Ikke hamster, men Hamza. Hamza. Jeg skød den op. Det er flot. Tak. Tak skal du have. Hey, tak for lejligheden. Ja, tusind tak, Jørgen. Selv tak. Det Nu var er vi også ved at være ude af det berygtede noget lædervest. Det er jeg Kan du egentlig ikke lide rimelig at være glad for. Nej. Det er ligesom om der er noget i luftmolekylerne, som er sammensætningen af luftmolekylerne, som gør, at som påvirker min fysik og min form for hudtype, således at der nu kommer nogle sammentrækninger, som man ikke kan se. Det ser ikke sådan her ud, men det skal vi mærkes. høre musik. selvfølgelig. Er du glad for blå? Det kræftede mig også lige at høre. Okay, señoritos y caballeros, ladies and gentlemen, my damas and herren, and members of the facility, I want to know If you be my girl. Var han sød? Han var sød. Krøller. Ligner min far. Den der røde kirke. Så stopper vi. Yes! Yes! Ja! Værsgo. Tak! Yes! Du har masser af regn i dig. Hvad laver du? Jeg laver kunst. Sådan! Sådan. Hun bliver chok. Hvad laver ham?
Sådan der. Jamen altså! Gør det nemt. Det er fordi, jeg skal Vi gå skal ned. have den her ned. Den er måske også... Åh. Pas på. Så. Det skal, Jeg løber i forvejen og baner vejen. det skal du bruge til video, kommer til. For helvede. Jeg tager mig nødt til. Det var... Husk, at du er enestående. Husk, at du er et værdifuldt menneske. Husk, at du har fået vid til at bruge det. Husk, at du har noget at give, som andre ikke har. Hvad så? Det kan vi gøre. Hvad? Jeg kan ikke snakke med det inde i munden. Sådan en ulækker. Altså, og sluger alt sammen og kraft ud af det træ, der ligger på gulvet. Ja. Marie. Suger støv. Marie, du har saft til dit Det er reserver til filmkassen. reserve til filmkassen. Yes. Kanon batteri. Helfer sidder foran. Må vi lige låne dit krak? Fordi... Øj, se. Det er fandme vildt. Super sælger! Det er vildt, det her. Der er også lige i ruden forruden. Altså, Det er hyggelig bil. ja, det er virkelig hyggeligt bil.